Altså, jeg forstår ikke, hvornår du filmer, eller hvad fanden du lægger boller, eller så. Prøv lige at... Nej, jeg filmer, okay? Det er en lejlighed, ikke? Nej. Skal jeg tage på en lejlighed? Ja. Fuck. Jo, tænd den her, ikke? Ja. Så kan vi jo, ja. Stik den med rør, eller? Ja. Så det er jo også fint. Kræfter med det samme, jeg kan ikke lide det sidste. Ja. Hvorfor? Ja, men det er jo så sådan set også det Max, fordi at du spiser jo som det er en fed ko. Ser du? Så bare du spise to til fed. Du kan være som med dig selv, men du siger, at jeg kræfter med slik fra brusen, ikke? Det gjorde jeg. Som lille pige på 2 år, ikke? Det gjorde jeg. Jeg gjorde det kræfter først i første klasse. Så stjal jeg stoffer i Gran Canaria med min vennegruppe. Han ser... Så var det jo en sms om en optagelse, eller hvad? Ja, det skal han ikke. Den er kan der min ven, ikke? Han skal nok have sit slik. Vil du ikke... Ja, altså, du er tilbage i hvert fald. Så er der sådan nogle karameller, ikke? Det smager ikke særlig godt. Det er nødt til at gå med det. Og så er det bare pisse mega meget, ikke? Og så... Ja. Men altså... Okay, kan du så ikke fortælle det, du husker allerbedst fra da du var lille? Ja, en gang var jeg alene hjemme, og så skulle jeg bage boller. Ej, du er vokset, du er... Jo, og så da jeg åbnede vognen, så kom der en kat ud. En lille kat, og den var ikke engang sort. Den var sort, altså i pelsen, men altså, den var ikke sort for ovnen, ikke? Okay. Så vendte jeg bare ud af, at jeg glemte at tænde ovnen, ikke? Og så har jeg lukket min kat hugget ind i den, ikke? Så blev han bare mega bange, ikke? Han var hvid. Nej, det var han jo ikke. Han var sort. Okay, men lige husk, at du så bedst. Ja. Okay. Ja. Ja. Så det ligner en batbot, ikke? Matcher det til mig, ikke? Ja, totalt. Hvad hedder det? Fandme med Miss Piggy og sådan. Jeg skal bare underholdnings... Kan du også øve? Ja, sidder han med det. Er det bare underholdning, ikke? Hej, hører ikke. Hvad husker du mindst bedst? Det var nok... Det er nok dig. Jeg tror, jeg var sammen med, jeg glemmer dig med det samme, fordi det var så dumme, jeg ved, jeg til spiller ihjel og sådan noget, ikke? Sådan så glemmer jeg, ikke? Ja, lige nu. Og det kan bare, det er lidt skævt, ikke? Ja, men trækker jeg lige nu, ikke? Og så? Ja. Har du set Olsen-banden? Ja, nå, ham nok ikke. Min morfar har dem nok ikke. Kender din morfar? Ja. Det gør min hund også, Ja. Ja, min storesøster, hun er godt født kæreste med dem. Så. Bortset fra, de døde, men okay. Ja, det er det nok. Når de siger, at de hedder Olsen-banden, så er det nok Olsen-banden, okay? Jamen, de døde alligevel, ikke? Ja, når de siger, at de har Olsen-banden, ikke? Så må det jo ligesom være Olsen-banden, du snakker om. Eller du gør det, ikke? Det er bare starter, ikke? Har du modet en stykke nu? Men du skal slutte på. Ja. Du er så klam, du. Du sidder og leger sådan noget dække. Og så bliver du til at drømme om sådan noget, når du sover eller sådan. Drømmer hvad? Ja, du drømmer, okay? Eller gør du ikke det, fordi du er sådan en ja. Det tror jeg ikke. Det er fandme tæt på, fordi jeg var pisse træt på grund af dig. Du har fandme tortureret mig hele dagen, ikke? Ja, det har jeg jo sådan noget ikke. Det er dejligt, ikke? Men så siger jeg fint, fordi så skal vi først snakke igen. Når du skal være noget, når du kan begynde at snakke ordentligt, så skal vi filme igen, okay? Godt. Farvel, ikke? Farvel. Ja, og det er så nej, det tager bare bag, så er der sådan et andet, så snakker vi der. Farvel. Ja, gå nu bare væk. Ja,
Og der skal bare så er det så skide. Få lidt en kanin med den der øre på det, ikke? Hold da ørerne. Ej, men kan jeg ikke. Det var ørerne på det, ikke? Skal du sgu med? Eller spiller skolen? Hår? Mm. Ja. Hvad laver I egentlig der? Vi boller. Seriøst. Går sgu da ikke i skole, hva'? Er du her, den her? Jeg filmer ikke. Hvis det er det. Det bliver jeg kaldt, ikke? Nej, jeg må godt selv slukke, fordi kameraet lige. Okay? Okay. Hvorfor holder du den anden med mig? Jeg kan da også holde den op under dig selv, ikke? Og når du filmer, jeg siger til, at du skal slukke den, mand.